Hvor glad er jeg? Jeg er så glad for, at Johanne valgte mit portræt af hende i Danmarks bedste portrætmaler-konkurrencen. For mig var det meget spændende allerede op til konkurrencedagen, og på selve dagen var det sjovt og hyggeligt at være en del af fællesskabet. Min intention med portrættet af Johanne, og husk, det var hvad jeg kunne nå på 4 timer, var at det skulle ligne godt. Den måde jeg ser hende på er, at hun har drømmende øjne, som også indeholder en toughness. Jeg traf et valg med hensyn til baggrunden. Marmorskulpturerne i Statens Museum for Kunst synes jeg ikke var så relevant i forhold til, at Johanne er ung og idealistisk. Til gengæld var de grønne kastanjetræer udenfor super, super fine, i og med de symboliserer optimisme, liv, vækst i deres farver og deres udtryk, så de kom med. Dertil havde Johanne knaldrøde sko på, så det røde kom med som et farveekko i linjeføringen i hendes hvide skjorte. Sikke en uforglemmelig dag. Tak til Mastiff Crewet, til Danmarks Radio, til dommerne, til Verden Ane og til alle de andre superdygtige deltagere. Tak for, at jeg måtte være en af de udvalgte, der deltog.